Hej. I den her video vil jeg gennemgå de ting, der kan skabe problemer ved eksportering til Economic. Når noget går galt ved eksportering til Economic, vil den sige, at en ukendt fejl opstod, hvilket du kan se her. Årsagen hertil er typisk en af 4 grunde. 1. En eller flere udlæggende peger på en gammel dato, som er spærret i Economic. 2. En bruger er opsat med en medarbejderudlægskonto eller et afdelings-ID, som ikke findes i Economic. 3. En konto er oprettet, som ikke findes i Economic, eller med en momskode, som ikke findes. Og 4. En betalingsmetode er oprettet med en konto, som ikke findes i Economic. Jeg vil nu gennemgå, hvordan du tjekker og retter de mulige fejlkilder. Om et udlæg er tilknyttet en gammel dato, er nemt at undersøge. Gå til udgiftsrapporter. Tryk dig ind på den rapport, det drejer sig om. Tryk på et udlæg, og sorter så på dato. Du kan nu se, om den tidligste dato altså rammer en periode, som er lukket i Economic. Hvis det er tilfældet, skal du gå ind i Economic og åbne perioden igen. Så skal du overføre udlæggene til Economic og rette dem manuelt i kladen i Economic. Herefter skal du huske at lukke eller spærre perioden igen. Den anden mulige fejlkilde er, at en eller flere brugere er sat forkert op. Ved at gå til brugere, skal du gå igennem hver enkelt bruger ved at trykke på tandhjulet og se, om der er oprettet noget i ekstern ID eller ekstern afdelings-ID, som ikke findes i Economic. Ekstern ID skal pege på en konto, og ekstern afdelings-ID skal pege på en oprettet dimension i Economic. Alternativt kan de blot være blanke, hvilket de er her, hvis I ikke bruger medarbejderspecifikke udlægskonti og eller tillægsmodulet afdelinger i Economic. Tryk herefter gennem, når du har lavet rettelser. Tredje mulige fejlkilde er, at der er en eller flere kategorier, som er mappet til en konto eller en momskode, der ikke findes i Economic. Gå til Add-ons, tryk på tandhjulet, gå til konto. Her kan du gennemgå de kategorier, som er oprettet. Tjek, at alle konti også findes i Economic, og at momskoderne stemmer overens med de momskoder, der er i Economic. Det er også ok, hvis momskoderne er blanke. Tjek også, at medarbejderudlægskontoen og bankkontoen er konti, som findes i Economic. Tryk herefter gem, hvis du har lavet nogle ændringer. Sidste af de hyppige årsager til fejl findes under betalingsmetoder. Her skal du sikre dig, at hver enkelt betalingsmetode har et ekstern ID, som peger på en konto i Economic. Når du har lavet ændringer, så husk at trykke gem. Når du laver eksporteringen, kan du også se i sidste step debit, kredit, momskode og dato. Det gør du altså ved at her trykke tilbage til app, udgiftsrapporter. Jeg trykker på udgiftsrapporten, eksporter til Economic. Og det er altså i det her view, at jeg kan se debit, kredit og dato og momskode. Det er altså et godt sted at kigge, hvor der kan være opstået en fejl. Bemærk, at det ikke er muligt at se, hvis der skulle være oprettet et forkert ekstern afdelings-ID under en bruger. Der bliver du altså nødt til at undersøge det under de enkelte brugere, som tidligere beskrevet. Tak fordi du så med, og skriv endelig til support@outlay.com, hvis du har problemer.